Det vi er interesseret i i det her projekt, som vi kalder Danskernes Genomhistorie, det er i korte træk, kan man sige, at kortlægge danskernes historie på genomniveau, på DNA-niveau. Det vil sige, vi bruger det, vi er specialiseret i inden på geogenetik. Det er at hive DNA ud af gamle ting, kan man sige. Det vi kalder fossil DNA. Og det kan være DNA, der har ligget i gamle knogler, tænder, hår, men også DNA i gamle jordprøver. Altså, så længe vi kan få fat i substrater, som er gamle, og hvor der er en form for DNA-bevaring, så kan vi bruge det, vi kan ekstrahere DNA'et fra det, og vi kan gå ind og analysere på det. Og på den måde repræsenterer ligesom det DNA, vi kigger på, et billede ind i fortiden, kan man sige, et vindue ind i fortiden. Og der har vi så tænkt på, at hvordan kunne vi bruge det i sådan lidt mere et historisk perspektiv? Som du siger, vi er altid meget interesseret i evolutionshistorien. Vi er interesseret i at kigge på, hvad der sker mellem forskellige arter, og hvornår bliver den ene art til en anden art og den her slags ting. Men i forhold til det, til for eksempel danskernes historie, kan vi rent faktisk bruge vores kompetencer inden for fossil DNA til at sige noget om, hvad der er sket i Danmarks historien, simpelthen. Og det vi er interesseret i, det er, at vi har udvalgt prominente kandidater op igennem Danmarks historien til at prøve at kigge nærmere på deres DNA og se, hvordan vi simpelthen har udviklet os som population, som befolkning her i Danmark. Og det går helt tilbage til de tidlige danskere, tilbage i jægersamlerstenalderen, kongemosekultur, ærtebøllefolket. Og så går vi op igennem og kigger på, der sker nogle kæmpe store omvæltninger på det område, eller på det tidspunkt, hvor vi går over til at blive landbrugsfolk. Og vi er meget interesseret i at finde ud af, er det simpelthen populært sagt jægersamlerne, der har lært at blive bønder, eller er det nogle helt nye befolkningsgrupper, der kommer ind i Europa og i Danmark på det tidspunkt, for noget, der ligner 7.500 år siden. Så det er et af de store spørgsmål. Så derfor har vi fået adgang til en masse gamle, for det første jægersamlerknogler fra Nationalmuseet, og også en del knogler fra bundestenalderen. For at se, sker der pludselig en stor forskel i DNA'et imellem de tidsalder. Derudover har vi hundredvis af knogler fra bronzealder, jernalder og op igennem historisk tid på den måde, så vi ligesom kan følge udviklingen op igennem tiden. Og i sidste ende er vi også interesseret i at få prøver for en masse nuværende danskere, for ligesom at have en repræsentativ billede af, hvordan genpuljen ser ud i vore dage. Det skal selvfølgelig alt sammen sættes ind i en større sammenhæng. Nu kalder vi det The Genomic History of Denmark, men det er klart, at vi er ikke kun interesseret at kigge på Danmark. Vi kigger på Europa og sætter det ind i større verdensbillede i den forstand, fordi der bliver mere og mere referencedata til rådighed i øjeblikket, så vi kan analysere vores eget data i den kontekst.